I 10. klasse, der ved vi en masse om rust og rustik. Når vinteren kommer og tømmer mine lommer, så ved jeg altid til sidst, hvor jeg skal henvende mig. Det bliver ikke til dig. Der er grænser for hvad vi går med til. Det er stram og tendens mod en sund latens. Forstå mig kun hvis du vil. Giv os en ny dag, lov til at smage, fylde og nærvær til sidst. Og hvis sandheden skal frem, og det skal den en gang, så lad det blive for folk med knist, til at tænde den sidste og tørreste kvist. I 10. klasse, der sker der en masse, der aldrig kunne ske. Det er den samme historie om tiden, der gjorde det om og om igen. Men I har fast forward i spil, er det det, der skal til. Der er grænser for, hvad vi går med til. Det er strammer tendens mod en sund latens. Forstå mig kun hvis du vil. Giv os en ny dag, giv os lov til smag, følge og nærvær til sidst. Og hvis sandheden skal frem, og det skal den gang, så lad det blive for folk med knist, til at tænde den sidste og tørreste kvist. I 10. klasse, der ved vi en masse om rust og rustik. Og når vinteren kommer og tømmer vores lommer, så ved jeg altid til sidst, hvor jeg skal henvende mig. Måske det bliver dig. Er der grænser for hvad du går med til? Bliver det strammer tendens eller sund latens? Lyt til et barn, der siger: giv os en ny dag, lov til at smage, fylde og nærvær til sidst. Og hvis sandheden skal frem, og det skal den en gang, så lad det blive for folk med knist. Giv os en ny dag, giv os lov til at smage, fylde og nærvær til sidst. Og når sandheden skal frem, og det skal den en gang, så lad det blive for folk med knist, til at tænde den sidste og allertørreste kyst.